Okay, jeg skal bevise projektionen af vektor A på vektor B. Det vil sige, at med denne her ligning, der kan jeg bestemme, hvor lang en vektor er, hvis to vektorer er parallelle. Det vil sige, at det kan du se ud fra denne her, hvor du kan se, at det her, den lange, det er vektor B, den korte, det er vektor A til B, den, der går op her, den er vektor A, og den, der går ned her, den er vektor AN. Det vil sige, at hvis jeg allerede ved en vektor, så kan jeg finde en anden vektor. Vi går herover nu, og så siger vi, at vektor A er lige med vektor A, vektor B, plus vektor A, N. Det vil sige, at vektor A er det samme som denne her, plus denne her. Det vil sige, at hvis vi går herfra og hertil, er det samme som hvis vi går herfra hertil og hertil, fordi vi ender det samme sted. Nu vil jeg bevise den her. Det gør jeg ved at sige, vektor A er lige med S gange vektor B plus vektor AN. Jeg starter med at prikke vektor B på begge sider af ligningen, så den kommer til at hedde vektor A prikket med vektor B er lige med parentes S gange vektor B plus vektor AN, parentes slut, prikket med vektor B. Nu vil jeg prikke min vektor B ind i min parentes. Den her side kommer til at være den samme. Det vil sige, vektor A prikket med vektor B er lige med. Så skal jeg prikke den ind på begge led. Det vil sige S gange med vektor B prikket med vektor B plus vektor AN prikket med vektor B. Da vektor AN og vektor B begge to er ortogonale, så går det her i 0. Derudover, så hvis man prikker to vektorer med hinanden, så giver det længden af vektoren i n. Så det kommer til at se sådan her ud. Vektor A prikket med vektor B er lige med S gange længden af vektor B i n. Nu vil jeg gerne have S til at stå alene, fordi det står den herovre. Så jeg flytter min vektor B i anden, længden af vektor B i anden hen på den anden side. Så til sidst så kommer det til at se ud sådan her. Vektor A prikket med vektor B divideret med længden af vektor B. Anden er lige med S. Og så prøver jeg at indtage det herovre. Og så siger det vektor A, vektor B er lige med vektor A prikket med vektor B divideret med længden af vektor B i anden gange med vektor B.